I forbindelse med udtrækningen af vores Facebook-vinder befinder vi os i øjeblikket i Bindestuen i Saltum. For der findes vel ikke noget mere originalt sted at få udtrykket vores vinder. Det var nemlig her i Bindestuen, man i 2007 kom på den gode idé at etablere Uldfestivalen i Saltum. Til at hjælpe os har vi her hyret eller shanghajet et par gæster i butikken. Og undskyld, hvis jeg må forstyrre jer et øjeblik. Ja. Se, vi kommer fra Uldfestivalen, og vi vil gerne høre, om I har lyst til at hjælpe os med at finde en vinder af vores Facebook-konkurrence. Ja, det har vi da. Nå, det lyder godt. Ved I, hvad der skal ske her i byen den 8. og 9. maj? Ved du det, mor? Ja, det skal være Uldfestival. Skal der være Uldfestival? Ja. Nå, skal I med til Uldfestivalen? Ja, måske. Vi var oppe og kigge sidste gang, det var. Det lyder godt. Er I Facebook-brugere? Ja, det er jeg. Okay. Har du været opmærksom på den hjemmeside, der hedder, eller på vores fanside på Facebook? Jeg har lidt at kigge på gang her. Okay. Men er du medlem af vores